som vi sagde i morges, så handler det her jo rigtig meget om diversitet som iværksætter. Og det handler rigtig meget om dem, der har noget på hjerte og har passionen. Og derfor så har vi så også inviteret en virksomhed, en passioneret virksomhed ind, som både har været rigtig dygtig til at bruge det digitale som værktøj, men faktisk har skabt en win-win-win-win virksomhed, nemlig både at gå ind og sagt, kan vi gøre noget i forhold til at rykke noget, når det gælder madspild? Kan vi hjælpe nogle restauratører, der har mad til overs, når dagen er omme, med at få en ekstra omsætning? Kan vi skabe et billigt måltid for forbrugeren derhjemme, som kan få glæde af det her mad, der er til overs? Kan vi gavne noget for miljøet? Og ja, kan vi gavne vores egen bundlinje? Så vi kunne ligesom hakke af hele vejen ned og sige, at det her det er bare en 4 gange win. Så derfor er jeg sådan ret glad for at sige, at det ikke bare det. Det er også en, der lige har vundet en Nordic Startup Award. Ikke kun i den danske afdeling, men også for hele Norden. Inden for hele den her food tech startup. Og nu skal de faktisk også til Kina og være med i verdensmesterskabet på den kategori. Så det er ret godt gået. Derfor synes jeg, at vi skal give en rigtig stor hånd til en af medstifterne bag Too Good To Go, Claus Petersen. Velkommen til dig. Lige med telefonen. Kan I godt høre mig? Perfekt. Lige inden vi går i gang, så vil vi høre, hvor mange af jer kender en Too Good To Go. Okay, det var imponerende mange, men jeg så, der et par stykker, der ikke rækker hånden op. Så til dem af jer, der ikke kender Too Good To Go, så er vi en madspilds-app, der hjælper forretninger og fødevareforretninger og restauranter med at reducere madspild. Og madspild, det er nemlig et kæmpe problem. Hvis de er faktisk 1/3 af al mad, der bliver produceret i verden, bliver enten smidt ud eller går tabt. Og det er jo super ærgerligt at tænke på, når der er så mange mennesker i verden, der lever i det, der hedder madfattigdom. Og der er mange mennesker, næsten 1 milliard mennesker, der går i sulten i seng hver aften. Og udover det, så er det jo en kæmpe, hvad kan man sige, disrespect altså til selve maden, for der blev lagt mange ressourcer og dyrebar tid, og mange mennesker, der var med til at producere den mad her, bare for at smide 1/3 ud. Og det er jo super ærgerligt. Så derfor har vi lavet en app, som hjælper restauranter og fødevareforretninger med at sælge deres overskydende mad, i stedet for at smide det ud. Så det kunne for eksempel være nede ved bærerne, det kunne være ved buffetrestauranten, running sushi eller måske endda supermarked, som typisk har noget mad til overs lige en lukketid, som bare vil blive smidt ud. I stedet for at smide det ud, så kan forbrugere igennem vores app gå ind, og så kan de købe det her overskydende mad for helt ned til 20 kroner. Og derefter så kommer de ned cirka 1/4, en halv time fra lukketid, og så henter det her overskydende mad. På den måde, så er det som så flot blev sagt, så er det win for forretningen, fordi forretningen tjener penge på det, der før bliver smidt ud. Det er win for forbrugeren, fordi forbrugeren kan få et lækkert mad for billige penge. Det er win for os som forretning, fordi vi tager et gebyr per solgte måltid. Men vigtigst af alt, så er det win for miljøet. Så har jeg en lille video her. Jeg skal lige have fat i mine gode teknikker herovre. Men det er sådan, det ser ud, når man bruger Too Good To Go. Så går man ned og viser sin kvittering, og så siger tjeneren fedt. Så får man så i det her tilfælde en takeaway-boks, som man så går hen og fylder op fra buffeten. Og det er så Lars, der er i gang her med at fylde op af godterne. Og som vi kan se herovre, så er der jo super meget mad tilbage, som ellers bare skulle være smidt ud. Så vi er så glade for, at det kan komme folk til gode. Og her er der et lille billede af, hvad der ellers er, man kan få igennem Too Good To Go. Vi har det, vi ved bagerne kalder for en magic bag, en lykkepose. Fordi man ved faktisk ikke rigtigt, hvad man får. Fordi det kan være, det er sådan lidt, det varierer lidt, hvad bageren har tilbage. Om det måske er en kajekage, eller en kage, eller noget brugbrød. Så vi har lavet det, der hedder en magic bag, så man ved faktisk ikke rigtigt, hvad man får. Og samme princip er der også ved supermarkederne, der har grøntafdelinger. Det kan også være ved grønthandlerne. Så man ved heller ikke rigtigt, hvad man får af frugter og grøntsager. Men ligesom så er lidt spænding i det, og jeg har hørt fra mange af vores kunder, at det er ligesom juleaften, fordi man ved ikke rigtigt, hvad man får i sin pose den her gang. Og så er der lidt for buffetrestauranter og sushi. Og det vi har faktisk oplevet mange forretninger af, hvor vi så, at der også var et problem i det her, fordi mange fødevareforretninger, de har super meget mad til overs, men hvad er det egentlig, de gør med det? Altså det, der vil være allerbedst for forretningen, det er faktisk at sælge det til fuld pris, fordi det skal de jo have for at kunne løbe rundt. Men mange forretninger, de går faktisk ned allerede og springer andet skridt over, og så giver det faktisk væk til folk eller til dyr. Vi oplever mange bærer, spørger vi, hey, hvad gør vi med jeres overskydende bagværk? Jamen, det giver vi faktisk bare til den lokale landmand, og så får hesten og dyr det.
det er også okay. Men det, der faktisk er bedst for dem, det er at sælge til reduceret pris, og det er så her, vi kommer ind og hjælper dem. Hvis man ikke kan det, kan man tage de andre steps ned i pyramiden. Men ja, hvordan startede hele det her? Det er faktisk ikke med, vores app er ikke engang 2 år gammel endnu. Vi startede i, hvad var det, i september 2015. Der fik jeg et opkald for de 2 drenge her. Thomas er en af mine gode kammerater, ham der sidder på højre hånd. Og han sagde, at han havde den her idé, for han havde været på buffetrestaurant. Og der havde han betalt fuld pris for sin mad. Og så var han der lige til indtil lukketid. Men der så han så, at de tog alt her mad fra buffeten og bare kølte ud. Og han tænkte, det var sgu da noget mærkeligt noget. Så gik han og spurgte, hvad hedder det, tjenerne, er det noget, I gør hver aften? Og det var faktisk noget, de gjorde. Så lidt ærget over den tanke her, der tog han så fat i Stian, og så tog han så fat i jeg, fordi jeg har også rodet med lidt startup og webshop før det, mens jeg studerede. Så jeg flyttede til København for Odense. Jeg var stadig i gang med at studere, men jeg tænkte, det var sgu for fedt det her. Så vi rykkede ind på det, jeg kaldte for dernede tidspunkt en flygtningelejr. Fordi vi var bare most ind 4 eller 5 drenge på et værelse. Og det var ikke så sjovt og sorte, fordi Stian han lå og snorkede hele tiden. Så det var i hvert fald ikke luksuriøst. Senere hen så fik vi flere kontormøbler ind, så det var faktisk sådan, at om natten, der havde vi madrasserne med, som vi lå og sov på. Og om dagen spredte vi så op, og så stod vi og arbejdede ved vores skrivebord. Der er også et lille stemningsbillede fra kontoret her, hvordan det typisk skulle se ud. Det var vores allerførste kontor, det var faktisk en lejlighed på Christianshavn. Og jeg kan se, at vi har Natalia sidder herovre, hun var med op og hjælper os, hun var frivillig i sin tid. Så hun kan godt huske, hvordan det så ud. Men faktisk en dag, der kom en af vores kammerater ind, han kom løvende ind og sagde, drenge, har I set det? I er Norges største avis. Og det skal lige siges, det var cirka en måned efter, vi lancerede appen i januar 2016. Så sagde han, drenge, I er Norges største avis, det der hedder Dagbladet. Der var vi på forsiden. Og vi kiggede på hinanden og tænkte, shit, hvad gør vi nu? Fordi enten så er der nogen, der kopierer vores koncept og starter ud i Norge, eller så tager vi det op nu, selvom vi overhovedet ikke er færdige med appen eller produkt eller noget som helst. Vi var først lige gået i gang. Så 3 dage efter, der tog Stian, han tog natbussen til Norge. Og så, jeg tror det var måske 4 dage efter det, der var han med i Godmorgen Norge. Hvor han sagde, nu åbner vi op i Norge, og vi tog ud til gå i Norge for dag. Så vi har været meget presset siden dag 1 fra nærmest at rulle det koncept ud. Og det har faktisk gjort, at vi allerede er i Frankrig, Tyskland, England, Schweiz, Norge selvfølgelig også nu til Danmark. Så det er virkelig gået stærkt, fordi lige pludselig var vi bare i alle store nyhedsmedier. Vi fik så opgraderet vores kontor til en forladt kontorbygning ude i et industrikvarter. Det er så Thomas, jeg fandt sovende på gulvet han en af dagene, jeg kom ind. Og jeg boede lige ved døren ind til venstre, det var mit kontor, så endelig havde jeg mit eget sted med mit eget skrivebord og min egen seng, hvor jeg ligesom kunne lukke mig inden der. Det var meget hyggeligt. Men det var heller ikke så luksuriøst igen, fordi toilettet lå ude i gården. Der var ikke noget bad, og om vinteren der var der heller ikke noget varme. Så vi skulle hen og købe nogle elradiatorer for at kunne holde os varme. Så jeg skulle enten i Fitness World, eller Hobby Havet, hver gang jeg skulle i bad. Men så havde man en god undskyldning for at komme ned og træne. Det er så de lande, vi er i nu her. Vi åbnede faktisk op allerede i, og vi havde et team i New York, der var i gang. Vi havde også sendt en af vores medstemmer ned til Australien. Og vi havde også allerede åbnet i Canada. Men det er simpelthen for meget af det gode at åbne så mange lande på ingen tid. Fordi hvis man har et produkt, der ikke er færdigudviklet, hvor modellen ikke er færdig korrekt, og man skalerer det, så skalerer man faktisk lort. Så vi fik nogle gode investorer på i november 2016. Mette Lykke, der har lavet Endomondo, Preben Damgaard, der har lavet Navision og solgt det til Microsoft, og Birgit Åby, som I nok kender fra Løvens Hule. Så de sagde til os, drenge, nu skal I lige slappe af. Det går alt for stærkt det her. Det er ligesom det vilde vesten. I skyder på alt, hvad der rører sig. Og nu skal vi nødt til at holde fokus. Så vi har valgt at lave det, der hedder Fortress Europa, hvor vi fokuserer på de største hovedmarkeder i Europa. Fordi vi er jo faktisk også ved at åbne Sverige op. Men altså, det tid og investering, man skal lægge i at bygge et land op, hvorfor ikke lægge den tid og investering i at bygge et stort land op, for eksempel som Tyskland, Frankrig og England. Vi var faktisk med i Løvens Hule i Tyskland her for 2 dage siden, og det viser sig at være en kæmpe succes. Vi skrev historie i Løvens Hule i Tyskland, da vi var de første, der lukkede en million deal i programmet, og vi fik alle løvene. Først sagde de faktisk nej til os alle sammen, men vi kæmpede videre, og vi fik så et ja for alle sammen. Så vi skrev historie i Løvens Hule her for et par dage siden, og det var simpelthen så vildt. På selve aften fik vi 110.000 downloads, så det var rimelig bladret. Men fast forward til i dag, jeg tror jeg lige har et par minutter tilbage at tale i, men i dag der er vi faktisk gået fra at være 3 drenge, der sover på et kontor i en lejlighed på Amager, til at have et suverænt professionelt team med over 70 medarbejdere i de 6 lande, vi er i.
Vi har valgt at sige nej til, at vi skal være managers i firmaet nu, fordi vi ved godt, at vi er bare en for bange, der har gjort det godt indtil videre. Men altså, jeg ved også godt med mig selv, jeg har ikke nogen erfaring for at skalere virksomheder ud. Så vi tænkte, det klogeste valg og det bedste valg for firmaet var at få Mette Lykke ind som CEO. Så hun har sat et management-team sammen med dygtige mennesker med dygtige kompetencer og meget erfaring. Så det var lidt pudsigt, at jeg skulle sætte til jobsamtale, og så var jeg skulle hyre min egen chef. Så det var lidt en sjov position at være i. Men lige på hurtige kopier, vi har fra under 2 år siden til nu, der har vi reddet over 2 millioner måltider. Og så er vi oppe på over 2,5 millioner downloads, og vi har over 5.000 forretninger med. Så hvis man, det bedste råd, jeg nok kan give, at hvis I går all in, glemmer alt andet, går i byen, kærester, bare flytter ind på en madras under skrivebordet og fokuserer på jeres projekt, så kan det godt gå rigtig stærkt. Så tak for det. Og selvfølgelig velkommen til at stille spørgsmål. Der er lige kommet lidt og sat af til spørgsmålene. Så bare fyr los. Ingen spørgsmål. Cool, jamen så vil jeg sige tak for nu. Ellers kan I bare lige finde mig. Jeg er nok her en halv time endnu, indtil jeg skal videre igen. Så tak for det.